Vi skal lave wall slides, og hvis du er udfordret på bevægeligheden i dine skuldre, så kan du komme længere væk fra væggen, og ellers så kan du begynde at komme tættere og tættere på væggen, i og med at du får mere bevægelighed. Din håndryg og din albue skal være i kontakt med væggen så meget som muligt af tiden, og så ribbenene ned, lang ryg. Træk vejret ind, og på udånding, så bringer du albuerne tættere på ribbenene hele tiden langs væggen, og på indånding, strækker du armene så meget op som muligt i et V. Ribbenene ned. Og på udånding igen, så glider du armene ned, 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 ned. Så albuerne kommer så tæt på overkroppen som muligt. Ribbenene ned, træk vejret ind. Plads i skuldrene, prøv at nå loftet nærmest med fingrene. Og pust ud, mens du trækker albuerne langsomt, langsomt, langsomt ned. Og det er hele tiden bagsiden og skulderbladene, du fokuserer på. Træk vejret ind igen. Hold ribbenene ned for så vidt muligt. Ræk over efter loftet. Og langsomt ned, ned. Skulderbladene ned og albuerne ind til siderne. Og en gang til. Træk vejret ind. Og pust ud. Pust ud, pust ud. Hiv, hiv, hiv albuerne ind til siderne. En sidste gang. Træk vejret ind. Lang, lang nakke. Ribbenene ned, plads i skulderen, og sidste gang ned, på udånding, og slap af. Godt arbejdet!